lyde igennem? Det er der. Sådan. Yes. Tak. Tak for velkomsten. Og det er dejligt at kunne... Jeg er her hver søndag. Det kan lyde lidt forkert at sige dejligt at være her sammen med jer i dag. Jeg har altid, men det er fedt at få lov at så stå her og dele, hvad Gud har lagt på mit hjerte. Og så især her på mors dag. Det er ikke så lang tid siden, jeg sagde til Dan, at jeg kunne godt tænke mig at prædike snart. Jeg synes, Gud minder mig om nogle ting, og jeg kunne godt tænke mig at prædike. Så var Dan hurtigt lige, hvad lige med mors dag? Så kan du lige komme med en opbrunding til møderne og kvinderne og til alle sammen. Det mente han, jeg kunne gøre bedre end ham selv eller Karsten eller noget. At jeg kunne sætte mig bedre end, i den her, på den her plads på mors dag. Det er i hvert fald en ære at få lov at stå her. Jeg har en overskrift i dag, der hedder Kend din plads. Det kunne godt sådan lidt give nogle associationer til kvinde kend din plads, og noget med bag ved kødgryderne og sådan noget. Men det, vi skal have nogle lidt andre dimensioner på i dag. Vi skal se, hvad vores plads er i forhold til Gud. Som mor, så det er en hyldest til møderne i dag. Eller nu, ja, det var lige min egen familie her, jeg har taget med på et billede, som Simon nævnte. Runi, og så har vi Socia, Nova og Luna, som er 10 år, 5 år, 8 år gamle. Det er jo fantastisk at få lov at blive mor. Det er en fantastisk gave. Det er en kæmpe velsignelse, ser med de her børn. Men vi må også bare være ærlige og sige, nogle gange, så kan det også være. Det kan være hårdt, det kan være surt, det kan være krævende. Som mor, så kan man blive mødt af sådan, man bliver konstant mindet om sin egen utilstrækkelighed, sine egne begrænsede ressourcer, fordi man bliver mødt af sådan en uendelig strøm af behov, der skal opfyldes, af forventninger, af spørgsmål og ønsker. Hvornår skal vi det? Hvornår kan vi det? Og mor, du lovede, og skal vi ikke snart? Og må jeg ikke godt få? Man bliver hele tiden mødt af en hel masse behov, der man skal være med til at opfylde. Så det kan være hårdt en gang imellem. Jeg har lige sådan en lille tip til kvinder. Man kan også, det er lige der med at finde lidt tid til sig selv. Ikke? Og nogen, jeg kan sågar nyde at komme til tandlægen. Sådan lige, man får lov til bare at ligge i den der stol sådan en halv time. Ikke? Man skal ikke sådan præstere andet end bare at åbne munden. Altså nogle gange, når de stiller alle de der spørgsmål, som man ikke rigtig kan svare på, man siger, men det kan bare godt lige, regningen kan blive lidt dyr nogle gange, så det tager lige sådan brøden, eller det tager lige sådan lidt glæden af det, eller det der med at gå til frisør eller noget, det kan også være en dyr omgang. Jeg har lige et godt tip til trætte mødre. Blodbanken er et fantastisk sted. Man ved, hvad man kommer ind, og så skal man ligge i sådan en stol. Og så de der sygeplejersker, de er bare så søde. Så kommer de, og der er altid juice og kaffe og chokolade og frugt, og det er gratis. Og så skal man ligge i den stol der sådan en halv time, og man må da også godt sådan lige blive liggende 10 minutter længere, når man er færdig, fordi at nu skal de lige, og de kommer og spørger, har du det godt, og ja, og siger tak, fordi du kom, og sådan noget. Det er fantastisk. Det var bare lige sådan, det var bare lige et lille tip. Det kan også bruges af andre møder, alle der lige sådan trænger til at sådan lige blive nusset lidt om. Tag blodbanken, det er fantastisk, og det er gratis. Det her med, at vi kan have så travlt, og det her med at føle sig utilstrækkelig. Nogle gange, det kommer også tit af, at vi sammenligner os med andre. Jeg tror især mødre kan være rigtig slemme til at gøre det. Det der med at kigge på de andre mødre og tænke, ej, de kan bare overkomme så meget, og hun kan nå så meget, og hvordan kan hun komme og se så fantastisk ud, og hvorfor opfører hendes børn sig så pænt? Og, altså, vi kan godt sådan være lidt tilbøjelige til at sådan hele tiden måle os op af de andre og tro, at de andre har bare meget bedre styr på det, end jeg har. Og jeg tror, det er noget, der det kan starte. Det starter meget tidligt i vores liv. Jeg kan jo se det allerede på min 5-årige datter, der, når hun sidder og tegner derhjemme, og så nogle gange, så bliver hun lige så sur, og så krøller hun det der papir sammen, og sådan udbreder, jeg kan ikke finde ud af at tegne, det er grimt. Så jeg siger, nej skat, det er flot, og sådan, nej, det er grimt, jeg kan ikke finde ud af at tegne. Og det er jo sådan det der med at sammenligne sig, fordi selvfølgelig, hvis hun kigger på sin søster, der er 10 år, som så også bare har en eller anden fantastisk evne til at
at udtrykke sig på den måde, så er det jo klart, så er hendes skriblerier, hun kan jo godt se, det er ikke lige så flot, som det storesøster laver. Selvom jeg prøver at opmuntre hende og sige, jo skat, ved du hvad, jeg synes, det er så flot. Så det starter meget tidligt, det her med, at vi sammenligner os med andre. Og jeg tror, det kan følge os igennem livet. Sådan en lidt omvendt fordømmelse, jeg kalder det. Jeg tror faktisk, vi kan være mere dømmende over for os selv, end det er ikke, fordi vi måske ser på andre og tænker, du duer ikke til noget. Vi tænker på de andre ting, eller ser på de andre ting. Ej, du er fantastisk, ej, og du er så dygtig, ej, og hvordan kan du klare det? Og jeg kan ingenting, eller jeg kan ikke gøre det halve af det, du kan. Så vi kan godt blive fanget i det der, hvor vi nedgraderer os selv, og set i forhold til andre. Og tror, at når de andre, de har ikke de samme udfordringer, som jeg har. De andre har ikke de samme kampe, som jeg har. De har ikke de samme frustrationer. Så det kan følge os igennem livet, og det kan holde os så meget tilbage. Og det er det, jeg har lyst til også at tage fat i dag. Vi skal se på nogle eksempler fra Bibelen. Det er da fantastisk, når vi læser Bibelen. Så den er fuld af mennesker, som var uperfekte, som var utilstrækkelige, som fejlede, som kæmpede, men som blev ved, og som tjente Gud, som Gud brugte dem igennem Bibelen. Og nu er det jo morsdag i dag. Det er et langt stykke det her, så jeg har lyst til også her at se på nogle mødre fra Bibelen. Det her, det er simpelthen Jesus slægtstavle, som man kan finde i Matteus evangeliet kapitel 1, vers 1-16. Den er lidt lang. Nu laver jeg lige nogle nedslag her. Ikke? Der står slægtsbog for Jesus Kristus, Davids søn, Abrahams søn. Abraham blev far til Isak, Isak til Jakob og Jakob til Juda og hans brødre. Juda blev med Tamar, far til Peres og Sera. Så går vi lidt videre. Salmon blev med Rahab, far til Boas. Så springer vi lidt videre. Isai blev far til kong David. David blev med Urias' hustru Batseba, far til Salomo. Så kommer der en hel masse flere navne. Og så til sidst så har vi Jakob til Josef, Marias mand. Hun fødte Jesus, som kaldes Kristus. Det her, det er lige sådan flere hundrede års historie, der er opsummeret i en slægtslinje, som ender med Jesus. Og jeg har lyst til at pege de her mødre ud. Vi kan godt regne ud, der må have været nogle mødre i alle slægtsledene. Det er vi enige om, ikke? Ellers så var vi ikke kommet hertil. Men der er lige nogle, kvinder her, der bliver peget ud, der bliver fremhævet af en eller anden grund. Så det må være på sin plads i dag og hylde de her mødre i Jesus stamtavle. Som sagt, så er det sådan, så er det flere hundrede års historie. Jeg har dem lige her. De fem kvinder der er Tamar, Rahab, Rut, Batseba og Maria. Vi kender nogle af dem bedre end andre. Maria, Jesu mor, er nok den vi kender allerbedst. Batseba, som David tog til hustru, har vi nok også hørt en del om Rut, men Tamar og Rahab kender vi måske knap så meget til. Og nu er kunsten så lige at få det opsummeret kort. Tamars historie. Hun blev gift Juda. Han forlod sin familie, Juda, Jakobs søn, da han og hans brødre havde solgt deres bror Josef til slaveri. Så flygtede han tilsyneladende fra sin familie, flygtede til et fremmed folk. Der tog han sig en hustru, han fik nogle sønner, og til en af sine sønner, så tog han Tamar til hustru. Det bliver et turbulent liv for Tamar, for de her sønner, de er ikke opdraget til at følge Herren, de er ikke opdraget til at følge Guds ord. Og endda i så grald et omfang, at Herren simpelthen tager livet af Tamars første mand, hed han. Han fulgte ikke Herren, og han må virkelig have forsyndet sig mod Herren, fordi Herren tog hans liv. Ifølge skikken bliver hun gift med den næste,
søn Onan, som nægter hendes ret i forhold til at få børn, få arvinger, og på den måde have sin plads i familien. Og Herren tager også hans liv. Forestil jer, den her kvinde har mistet 2 ægtemænd, og hun bliver faktisk sendt væk fra familien. Juda vælger at sende hende væk fra familien. Siger, gå hjem til din fars hus, sid ikke der. Han er jo rædselsslagen. Altså, han har mistet 2 sønner. Han kunne nok bebrejde hende lidt, men hun bliver sendt væk. Og bliver lovet, at hun skal få den sidste søn som mand, når han er blevet gammel nok. Men det løfte bliver ikke opfyldt. Så den er med, hun er nødt til at narre sin svigerfar til at få et barn sammen med ham faktisk. Forklæder sig for at få sin ret, for at få sin plads i Judas hus, i Judas slægt. Og han vil til at slå hende ihjel, indtil han opdager, at det faktisk er ham selv, der er faren, og giver hende så hendes ret, hendes plads, giver hende status i familien. Ender med at tage hende og deres børn med tilbage til Israels folk, og bliver dermed en del af den her historie. Det er nogle vilde historier, der vi tit ser i Gamle Testamente, og det er egentlig bare, vi ser nogle små glimt af nogle historier, men man skal også, men så tænk på, at hele det liv, der egentlig er blevet levet, at det er et menneske, en kvinde som mig, der har levet et helt liv, og alle de følelser, alle de frustrationer, alle de glæder, alle de op- og nedture, der har været forbundet med det. Men det er i hvert fald, det har været noget turbulent for Tamar. Så kommer vi til Rahab. Da israelitterne har vandret 40 år i ørkenen, Gud har sendt dem på den her tur, fordi de ikke har adlydt ham, så er de simpelthen blevet sat til at vandre i ørkenen 40 år, for de skal lære om Guds love, de skal lære at overholde Guds love, han giver dem løfter om det her nye land, de skal komme til. De skal indtage Jeriko, hvor de skal gå 7 gange rundt om Jeriko for at indtage byen. Der bliver sendt nogle spejdere, nogle spioner ind på forhånd, og de møder den her kvinde Rahab, som var prostitueret, som bor op på bymuren. Og hun beskytter dem. Hun gemmer dem for sit eget folk, for dem, der bor i byen. Så gemmer hun de her spioner. Og de lover hende, at når de kommer og indtager byen, så vil de beskytte hende, så vil de frelse hende og hendes familie. Alle andre i byen omkommer. Rahab og hendes familie, de får lov at leve, og hun bliver en del af Israels folk. Hun får lov at følge med dem, hun får lov til at bo blandt dem, leve med dem, bliver gift for børn, og slægten fortsætter. Jeg håber, I er med. Det kan godt være, jeg ved godt, sådan, lige sådan en gang bibelhistorie her, det kan være lidt tungt, men det er så spændende at se på, hvordan Gud han igennem Gamle Testamente også fører sin plan igennem, fører sin vilje igennem. Vi har Ruth, som vi har en hel bog omkring. Ruths bog, som er en fantastisk bog også at læse. Igen, Tamar og Rahab, det var kvinder fra nogle fremmede folk, der blev fået til israelitterne. Og Ruth, hun var igen også en kvinde fra et fremmede folk, der var blevet gift med en israelitisk mand, som døde. Og hun vælger at følge sin svigermor. Sin svigermor, der ikke kan tilbyde hende noget egentlig i forhold til rigdom, status. Men hun vælger at være trofast. Viser utrolig stor kærlighed og omsorg for sin svigermor. Følger hende tilbage. Tager sig af hende. Og Gud han leder dem også lige præcis til den rette mark. Og samle korn på hos den rette mand, som vælger at tage Ruth til sig. Vælger at blive løser for hende, hedder det, sådan at de kunne indløse deres slægts arv. Og hun bliver gift igen, får igen også en status, får en plads blandt Israels folk. Så er vi fremme ved Batsheba. Batsheba, vi har kong David, som vi jo har
rigtig mange historier om, som var en stor konge i Israel, som vi også på mange måder ser hen til, men vi ved også, at han fejlede. Han begærede en anden mands hustru, Batseba. Han havde set hende bade på et tag, havde set hende fra sit palads, og han ville have hende. Og han kaldte hende til sig, hvor hvem kan sige nej, når en konge kommer sandsynligvis med sine soldater og fører hende til sig. Han går i seng med hende, hun bliver gravid. Han ender David for hendes mand dræbt i krigen for at kunne, for at kunne skjule, for at kunne dække over sin søn. Det var ondt, hvad de havde gjort i Herrens øjne. Og hun ender også med at miste sit første barn. Men Gud giver hende et barn mere, kong Salomo, som blev den viseste konge, som blev højt lovprist i Israel. Hold da. Så er vi fremme ved Maria, Jesu mor. Hvem var Maria? Hun var, der står blot, at hun var en ung pige fra Nazaret. Vi ved, hende og Josef, de var ikke noget særligt i verdens øjne. De var fattige, de skulle snart giftes. Men der kommer en engel til Maria og siger, at du skal føde Guds søn. Og Maria, hun siger umiddelbart, se, jeg er Herrens tjenerinde. Lad det ske mig efter dit ord. Så vi ser hende som lydig og trofast over, mod Guds vilje, over for Guds vilje. Og hun bliver betroet at føde Guds søn. At føde, opdrage, elske, pas på Guds søn igennem de her barneår, og indtil han bliver voksen. Så hvad er det, vi kan lære af de her kvinder? De var ikke noget særligt i verdens øjne. De fire første, de var endda kvinder fra fremmede folkeslag, men de kæmpede for at blive en del af Israels folk. De kæmpede for at få deres plads blandt Guds folk, og få en plads i historien. Det vidste de jo ikke lige på det tidspunkt, at de på den måde skulle få den her plads i historien, plads i Jesus' slægtslinje. Det kunne de på ingen måde have forudset. De oplevede kampe og kriser. De oplevede, at mennesker havde udnyttet dem, havde svigtet dem. Men de udviste trofasthed og ydmyghed og kærlighed og lydighed. Jeg synes, det er et fantastisk vidnesbyrd, og at de så er på den her måde blevet en del af Jesu slægts historie. De er blevet en del af Guds historie. Nu var overskriften i dag jo det her, kend din plads. Og hvor er din plads henne? Hvor er min plads i Guds historie? I Guds planer, Guds tanker? Gud, han har sat os forskellige steder. Han har givet os forskellige evner. Vi står i forskellige omstændigheder. Men Gud, han har også en plads til dig. Du har også en plads i Guds historie. Sådan lige tilbage til min 5-årige datter der, som når hun sidder der med tegningerne. Jeg har sådan nogle meget produktive børn, der kommer hjem med rigtig mange ting. Men når nu min datter der på 5 år kommer hjem fra børnehaven med en tegning, jeg har lige et par stykker med her, så kommer hun hjem med sådan en. Er det Picasso? Nej, det er det ikke. Er det noget, der skal på kunstmuseum eller sådan noget? Nej, det er det egentlig heller ikke. Men hvad siger jeg? Jeg siger selvfølgelig, ej, hvor er det flot, skat. Ej, og tusind tak. Er den til mig? Ej, hvor er jeg glad for den. Ej, og har du tegnet en havfrue? Ej, jeg har da aldrig før set, du har tegnet en havfrue. Og sikke nogle flotte farver, du har valgt. Jeg siger da ikke, at ej, det kan du lige gøre lidt bedre. Men jeg roser hende for indsatsen. Fordi jeg kan faktisk se, at hun har gjort sig umage. Jeg kan se, at hun har prøvet at gøre sit bedste. Og selvom det jo ikke, som sagt, det er ikke noget, der er et kunstmuseum værdigt, men kan jeg se, at hun har udviklet sig? Ja. Fordi for 3 år siden, så var det sådan nogle tegninger, hun kom hjem med.
Så jeg kan jo godt, helt oprigtigt rose hende og sige, prøv, ved du hvad, jeg kan se, at du er blevet meget bedre til at tegne. Ved du hvad, for 3 år siden, der kunne du ikke tegne en havfrue. Jeg synes, det er så flot, at du kan tegne en havfrue nu. Jeg kan jo se, der er sket en kæmpe udvikling. Jeg kan se, hun er på vej. Jeg kan ikke se, hvor hun ender, men det glæder jeg mig til at se. Der er også nogle gange, hun kommer med sådan nogle, I ved, sådan nogle de her kopitegninger, sådan en kopi af Anders Sand måske, og så har hun farvet den. Og der kan jeg jo også godt sige, ej, det er godt nok flot, du har farvet inden for stregerne. Men jeg har også bare så mange gange sagt til hende, ved du hvad, ej Nova, jeg kan meget bedre lide dem, du selv har tegnet. Jo, du har farvet den der rigtig flot, og det kan jeg godt se, du har gjort dig umage, men jeg kan meget bedre lide dem der, du selv tegner, og når du selv finder på noget, og du kommer med dine egne idéer. Det er det, jeg allerbedst kan lide. Og ved du hvad, det er også det, på samme måde, Gud ser på os. Gud, han kan godt se, når vi bevæger os, når vi udvikler os. Vi kan selv være så kritiske over for, hvor vi er lige nu. Ej, jeg kan ikke finde ud af det her. Prøv, jeg dur ikke til det her. Og dem derovre, de er meget bedre. Og Gud siger, jo, prøv at høre, jeg kan godt se, du gør dit bedste. Jeg kan godt se, du virkelig prøver. Jeg kan også godt se, du kæmper. Jeg kan også godt se, det er svært. Men jeg kan se, at du gør dit bedste. Og jeg kan se, du er på vej. Prøv bare at se, hvor du var for 5 år siden. Jeg kan se, du har udviklet dig i dine karakterer. Jeg kan se, du har udviklet dig i dine relationer. Jeg kan se, du har udviklet dig i dine evner på forskellige måder. Og jeg kan se, du er på den rigtige vej. Og du skal bare blive ved. Du skal bare blive ved. Så ved jeg, at du kommer det rigtige sted hen. Tag en hæpper på os, når ligesom jeg gør på mine børn, når de prøver at gøre deres bedste. Jeg har været i mange forskellige opgaver og forskellige slags tjenester, også sådan i forhold til kirken. Og nu sagde Simon også, at jeg har været med i menighedsrådet. Det var jeg indtil for, 2 år siden. Jeg har faktisk været i menighedsrådet i 7 år. Og jeg er selv sådan en egentlig, der har set meget op til mine ledere og været sådan meget, wow, de er bare fantastiske, og de kan bare alt. Og da jeg selv blev spurgt om også at træde ind i sådan en stilling, så var jeg også lidt, er det lige mig, kan jeg det, og er jeg god nok til det? Men da jeg sagde ja til at gå ind i menighedsrådet, og også alle de andre gange, jeg også har sagt ja til at gå ind i en eller anden opgave, så er det heller ikke fordi, jeg mente, at nu skulle jeg få fremmes, eller jeg skulle have en eller anden særlig position. Det var ikke fordi, jeg følte mig sådan helt vildt begavet, eller særlig åndsfyldt og hellig til at stå i den position. Men det er fordi, at Gud kaldte på mig. At Gud har lagt en længsel i mit hjerte til at være med til at bygge kirke, være med til at opmuntre mennesker til tjeneste, være med til også at samle kirken også på tværs af generationer, være med til at investere i Guds rige på den måde. Det kan vi gøre på mange forskellige måder, men lige der, så kaldte Gud mig til at træde ind i menighedsrådet. Så det var ikke... Det var ikke sådan noget med, som sådan en selvsikker vinder. Yeah, 4 more years. Jeg gik ind i det. Men det var sådan meget, meget ydmygt egentlig. Meget afventende. Okay, Gud, hvad er det, du vil med mig her? Når vi tjener Gud, når vi vælger på den måde at gå ind i en eller anden konkret opgave, så er det jo ikke, så er det ikke sådan ligesom at sige ja til et fritidsjob, at så møder vi lige op 3 timer en eller anden eftermiddag. Men det koster os, fordi vi investerer vores tanker, vores bønner i det, vores tid, vores bekymringer i det. Og det kræver også, det kan kræve, at vi sætter nogle andre ting til side, kan omprioritere. Det har også kostet nogle timer væk fra familien, væk fra Runi. Men at man har gjort det, fordi der var et formål med det, der var en mening med det. Og i menighedsrådet så kræver det også, at man læser en hel masse mails fra Dan. Og han forventer, at man svarer på dem. Det var en fantastisk erfaring også at få lov at være med der. For heldigvis så har Gud i sin visdom sammensat os som et legeme,
som den her helhed, der består af mange forskellige dele. Og det, og jeg var så taknemmelig også for de mennesker, jeg fik lov at tjene med lige på det tidspunkt. Det her med, at man kunne supplere hinanden, man kunne høre de andres refleksioner, man også kunne følge med i deres, også deres kampe, deres spørgsmål. Se deres svagheder og styrker, fordi ja, dem der sidder i menighedsrådet, de har også svagheder og har også kampe. Og nogle gange kunne vi diskutere og blive nødt til lige at sende en mail bagefter og skrive, hov, undskyld, at jeg lige sagde det der. Det er uperfekte mennesker. Jeg tror, jeg er kommet for sent til 95% af møderne. Er det ikke rigtigt, Dan? Jeg tror endda, at jeg faldt i søvn på et møde, fordi jeg var så fordi det blev ved så lang tid. Så det er ikke fordi, at dem, der nu sidder i ledelse, er perfekte. Men når jeg ser også de ledere, der sidder der nu, det er mennesker, der elsker Jesus, som prøver at gøre deres bedste, prøver at tjene Gud med det, de har fået. Og det er det, vi hver især må gøre, hvor vi er i de positioner, eller de situationer, vi er sat i. Og det er ikke noget, vi skal gøre for vores egen skyld. Det er ikke for at opnå noget. Men det er fordi, vi elsker Jesus. Det er fordi, at Jesus er ophøjet. Jesus fortjener al vores pris, al vores opmærksomhed, vores tid. For han har givet mig alt. Han har givet mig alt. Han har frelst mig. Skulle jeg så ikke give tilbage til ham? Læg mit liv tilbage og sige, Jesus, hvad skal jeg gøre for dig? Hvordan kan jeg tjene dig? Hvordan kan jeg vise andre, hvem du er? Hvordan kan jeg være med til at velsigne andre, ligesom du har velsignet mig? Og det har også været hårdt. Det har også tit været hårdt at gå ind i forskellige opgaver. Jeg har også oplevet at blive presset og strukket og udfordret på mange måder. Men jeg har også bare oplevet, at hvis det er Gud, der kalder, så bærer Gud os også igennem. Så udruster han, så fører han os igennem. Men vi må hele tiden finde vores plads i forhold til, Gud, hvor er det, du ønsker mig? Hvor er min plads? Og det er ikke nødvendigvis, fordi det skal være sådan, at nu skal I alle sammen melde jer til menighedsrådet. Eller sådan en eller anden, at man skal have en titel eller sådan en funktion. Men det er jo hver eneste dag, så er det at sige, Jesus, hvad kan jeg gøre i dag? Jeg ønsker at tjene dig. Jeg ønsker bare at vise mennesker, hvem du er. Hvem er det, jeg skal opmuntre? Hvem er det, jeg skal være med til at velsigne? Hvordan kan du bruge mig i dag, Jesus? Men det må hele tiden være et gensvar på Guds kærlighed til os. Men det kan være svært også at finde ud af, hvad man skal gøre. Vi kan jo blive forstyrret af mange ting. Vi kan blive optaget af mange ting. Også som, altså når ens hverdag ser sådan der ud, at selv når man sidder, hvor man skal have lov at være for sig selv, så er der et eller andet barn, der siger, mor, kan du ikke lige hjælpe mig med det her? Jeg synes, det er et meget godt billede på det der med, hvordan vi bare kan blive forstyrret på alle tidspunkter. Så hvordan er det lige? Jeg hører det fra mange forældre. Jeg har selv oplevet den der frustration omkring at søge Gud. Altså, hvordan finder jeg stillheden? Hvordan kan jeg lige få opmærksomheden rettet mod Jesus? Fordi for at kende vores plads, så bliver vi nødt til at give Jesus plads i vores liv. Og vores liv kan være så fyldt af alle mulige ting. Hvis vi ikke kan lytte til Jesus, hvis vi ikke kan høre, hvad han siger egentlig, hvor han vil lede os hen, så er det svært. Så finder vi ikke vores plads. Vi bliver nødt til at give Jesus plads i vores liv. Og for mig har det også været en kæmpe udfordring. Og det kræver virkelig nogle aktive valg. Det kræver det i hvert fald for mig. Jeg bliver nødt til sådan lidt at give mig selv en eller anden struktur, en eller anden ramme.
Og de sidste par måneder, så har jeg simpelthen sagt, Jesus, jeg vil starte dagen sammen med dig, jeg vil slutte dagen sammen med dig. Så ved jeg ikke, hvad der sker der indimellem. Men jeg vil simpelthen bare hver morgen, så bare starte dagen på knæ og sige, Jesus, tak for den her dag. Tak fordi jeg kan stå op og være sammen med dig. Og jeg ønsker at lægge mit liv i dine hænder i dag. Og samme måde, inden jeg går i seng, så bare sige, Jesus, tak, at du har været med mig. Tak, at jeg kan gå til ro sammen med dig, at du er hos mig. Så prøver jeg også, ud over det, også bare at fylde min dag med lovsang. Lyt til en prædiken. Jeg har min bønnetid der på badeværelsesgulvet om morgenen. Men også på cyklen, og hvor jeg er. Og jeg har bare oplevet, at jeg har taget det valg, lige den lille ændring i mit liv, det har bare også betydet så meget. At have det fokus på Jesus, at det bliver ham, der sætter tonen igennem dagen. At jeg starter med at tage mig selv ind i Guds nærvær. Så ved jeg ikke, hvordan du kan gøre det, hvor at du har plads i dit liv. Men du bliver nødt til at give Jesus plads, hvis du vil kende din plads. Hvis Gud skal vise dig, hvad han vil bruge dig til, hvilke mennesker han kalder dig til, om der er nogle konkrete opgaver, han kalder dig til, hvor din plads er, så må vi give Jesus plads. Og det kan lyde så simpelt og så banalt. Men jeg tror bare, i vores kultur, hvor alting går hurtigt, og der er så mange ting, der forstyrrer os, så er det bare så vigtigt, at vi tager den der tid med Jesus. Også hvis vi som kirke vil videre, så kan ledelsen stille nok så mange visioner op og komme med rapporter om, eller nye projekter og et eller andet. Men hvis vi ikke hver især er i Jesu nærvær, hvis vi ikke hver især lytter til Guds stemme, så kommer vi ikke videre. Så kommer vi ingen vegne som kirke. Fordi vi er alle sammen en del af det her. Vi er alle sammen lemmer på lægemet, har forskellige funktioner. Og Jesus, han har også en plads til dig. Ligesom vi så de her kvinder, som egentlig ikke havde, altså alle omstændighederne var imod dem. De havde ikke sådan, hvad skal man sige, logisk set, menneskeligt set, nogen berettigelse. Men Gud gav dem en plads alligevel. Og uanset hvad du står i, uanset hvad dine omstændigheder er, uanset hvad andre mennesker kan have udsat dig for, så hæpper Gud på dig, og han siger, ja, prøv, jeg kan se, du ønsker det. Men du, ja, og så må du gøre dit bedste, du må stræbe efter at være sammen med Jesus. Og det skal komme i den rigtige rækkefølge. Vi kan ikke bare, okay, nu skal jeg tjene, nu skal jeg simpelthen bare give alt, hvad jeg har i mig. Nej, du bliver simpelthen nødt til at starte på knæ og sige, Jesus, jeg giver mit liv over til dig. Jeg giver mit liv i dine hænder. Tag mig, brug mig, for mig. Ligesom Maria, da englen kom til hende, hun sagde, ja, jeg er Herrens tjenerinde. Lad det ske efter din vilje. Jeg har i hvert fald også selv oplevet, at når jeg giver mig selv lov til at være i Guds nærvær, starte i Guds nærvær, så alle de her bekymringer, eller alle de her spekulationer, man kan have nogle gange, når hvad skal jeg gøre, at det bliver også bare sådan lidt gjort til skamme, at det er også bare nok at være i Jesu nærvær, og så må han føre mig videre derfra. Og jeg er også bare på vej. Jeg har slet ikke... Vores plads kan også ændre sig. Jeg blev nødt til at sige til Dan, nu kan jeg kan ikke sidde i menighedsrådet mere. Der var nogle andre ting, der krævede min tid, min energi og opmærksomhed. Så jeg kunne ikke være i den funktion. Gud kaldte mig til noget nyt, til en ny plads. Og lige nu oplever jeg også at stå i sådan en oprydningstid. Og Gud, hvor vil du have mig hen nu? Og sådan vil vi alle sammen opleve det. At det er ikke sådan en fast plads, men som i sådan et eller andet organisationsdiagram, men vores plads, den er ved Jesu fødder. Det var fantastisk nu med, at vi lige havde den sang lige herinde.
I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Altså det med, at jeg er Guds barn, det er vores plads. Og så må han. Så bruger han os, så leder han os. Er der en pianist, der kan komme op? Yes. Der vil også i dag være mulighed for, at du kan bede sammen med nogen, hvis det her det vækker nogle tanker i dig. Men husk, det er også det er hver eneste dag, også det er hver eneste dag, vi skal søge Gud og lægge os i hans hænder. Det er så godt at få en velsignelse med på vejen herfra, få nogen til at så bede for dig. Men vi skal også bare hver dag give vores liv til Gud igen. Men jeg er kommet igennem mine noter her, mine slides. Jeg har faktisk en tilbage. Det havde jeg lige. Lige slut med det her skriftsted. Fra Galaterne 2:20, der står, jeg lever ikke mere selv, men Kristus lever i mig. Og mit liv her på jorden lever jeg i troen på Guds søn, der elskede mig og gav sig selv hen for mig. Det her med, at vi må give vores liv tilbage til Jesus. Vi skal slutte med at synge lidt, men hvis du har brug for at få en, lige få en til at bede sammen med dig, sig os bare, jeg vil have det her, jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen, jeg ved ikke, hvad Gud vil med mig, med mit liv. Jeg har brug for igen lige at tune ind på Gud, jeg har brug for at lytte til Gud, jeg har brug for at høre hans stemme i mit liv. Så er der nogen, der kan bede sammen med dig. Det kan også være, at du sidder her for første gang. Det kan også være, at du egentlig slet ikke har givet Jesus en plads i dit liv nogensinde. Det kan være, at du slet ikke kender Jesus. Så er der også nogen, der kan bede sammen med dig. Jeg vil gerne, at vi lukker øjnene. Her til sidst. Også bare, hvis du sidder og tænker på, Jesus har, jeg kender slet ikke Jesus. Jeg kan slet ikke relatere mig til det her med at give mit liv til Jesus. Jeg ved ikke, hvem han er og hvad han betyder for mig. Så skal du bare lige løfte hånden nu, så jeg kan se den. Og så vil jeg gerne bede sammen med dig. Hvis du tænker, okay i dag, så giver jeg Jesus en chance, så lukker jeg ham ind i mit liv, ind i mit hjerte, og ser, hvor det fører mig hen. Så kan du bare løfte hånden for lige at markere det. Og så kan vi alle sammen være med i den her bøn, og som jeg har lyst til, at vi skal slutte med. Om det så er første gang, du beder den, eller om du har gjort det 100 gange før. Så bed en bøn, og I kan gentage efter mig. Kære Jesus, tak fordi du gav dit liv for mig. Tak fordi du elsker mig, og du kender mig. Tak fordi du ved præcis, hvor jeg er i mit liv. Og Herre, jeg ønsker at lægge mit liv i dine hænder. Jesus, jeg vil give dig mit liv. Og ønsker at tjene dig og gå sammen med dig. Hver eneste dag, Jesus. Tak. Amen.